Goddag. Kom nu, Brian. Og i den her uge, der har vi en julespecial. Som I kan se, der er jul her. Kæft, den er højt, den her. Men som I kan se, der skal vi sørge for, vi skal have produktionen på plads. Det skal blive under vores special. Gamle lort! Kæft noget gamle lort! Yes! Y8 Games! Sådan! Det er virkelig et spændende job. Jeg har det hele. Udsigt til nogle faggots, der sidder og spiller FIFA. Ja, hej. Og mig selv. Nu er du fucking skrald. Ja. Men som I kan se, der er vi kommet ind over her. Skal vi ind og spille Christmas. En julemand, der har fået huller i tænden. Det er det nok spændende. Ja. Det kan godt tage lidt tid, vi har ikke så mange penge. Nå, det er lige så lavet. Du. Røv. Hold din kæft. Så skal vi under produktionen. Og ja. Vi skal ind under Santa. Santa, tell me. I kan se her, der skal vi starte med at sørge for, at alt det er i sin fine orden. Ej, hvor hjælper de søde små børn. Sådan, så hans tænder nye og fine. Så skal vi lidt videre. Kæft noget lort! Ja, fanden er det her? Nå, men som I kan se, så er det sådan, det går. Det er... Nå. Hvad er det der? Skal jeg lige komme? Forstår jeg.